Velkommen til TV fra en anden planet. Mit navn er Martin Spang Olsen. Jeg er fra en anden planet. Et ofte overset faktum i den politiske debat. Men det er jeg altså. Jeg er et rumvæsen på mission, der i første omgang går ud på at samle en række jordboeksperter her i studiet og ved deres hjælp få vækket den almindelige pølsejordbo og få ham eller hende i gang med at løse alle verdens problemer. Og vi begynder nu. Dagens problem er medicinalindustrien. Der var en gang, hvor man opfandt ny medicin for at kurere sygdomme. I dag opfinder man nye sygdomme for at få sin medicin solgt. Og det er ret vigtigt, for medicin er blevet big business, og big business går nu engang ud på at tjene big money. Så det er ikke specielt i medicinalindustriens interesse, hvis folk skulle gå hen og blive raske. Det er der nu heller ikke noget, der tyder på. Faktisk ser vi i disse år en eksplosiv stigning inden for sygdomme som demens, sukkersyge, ADHD, autisme og kræft. For ikke at tale om depression, som er blevet et ekstra lukrativt marked, for hvem går ikke og føler sig lidt nedtrykt dertil? Desværre er den nye medicin alt for dyr, alt for farlig, alt for vanedannende og for en stor del virkningsløs. Hvad foregår der? Skal vi her i TV fra en anden planet trække vores elskede konspirationsteori kort? Er der tale om organiseret kriminalitet, beregnet på at holde patienterne i permanent ubalance? Det må vi vist have dagens jordboekspert til at svare på. Peter Gøtzsche, doktor med, professor, forsker og leder af Nordisk Cochrane Center. Hvad siger du, Peter? Har jordboerne en vaskeægte medicinalindustrikrise? Det har vi i høj grad. Hvis man kom fra en anden planet, ville man slet ikke kunne fatte, hvad der egentlig foregår her på planeten Jorden. I en retssag, der skal parterne være uafhængige af hinanden. Dommeren og politiet og nævningene osv. Når man afprøver medicin, så sørger medicinalindustrien for, at alle er afhængige af industrien. Den designer selv forsøgene, og de læger, der laver forsøgene, de får enten penge til deres hospital eller deres forskning eller nogle gange private honorarer. Og dem, der så skal vurdere, om medicinen er god nok og skrive rapporter om den, det er også nogen, industrien betaler. Og når den så sender rapporter om nye lægemidler ind til lægemiddelstyrelserne, så sidder der nogle komiteer af læger, hvoraf mange også får betaling fra medicinalindustrien. Og dommeren, det er så lægemiddelstyrelsen, som skal sige, om behandlingen er god nok i forhold til skadevirkningerne. Og dommeren er sågar også betalt af lægemiddelindustrien, fordi vores lægemiddelstyrelser her i verden bliver også betalt af industrien. Så den betaler simpelthen alle, der har noget med det her at gøre. Det er jo ikke et fornuftigt system, hvis vi gerne vil vide, hvad lægemidlerne er værd. Og vi ved jo godt, at sådan nogle ting foregår rundt omkring i verden, og i USA især. Foregår det også i Danmark, siger du? Det er på global plan, at det fungerer på den måde i samtlige lande. Industrien køber sig indflydelse og loyalitet, og det kan man også se via statistikkerne over, hvor mange danske læger, der har tilladelse til at samarbejde med industrien. Der er for eksempel 1000 danske læger, der har lov til at sidde i et firmas advisory board og give gode råd til firmaet. Det er da ikke sådan, de er så dumme firmaerne, at de har brug for et godt råd hver sekund på døgnet, og de derfor skal have 1000 danske læger siddende i advisory board. Det drejer sig om at opkøbe loyalitet, og det virker, så det er en form for korruption, der foregår. Hvad synes du, at vi skal gøre ved det? Bortset fra, at nu gør vi noget ved det, og sidder her og snakker. Jo, altså for det første, så kan du og jeg jo ikke møde op i en retssag, og så sige til dommeren, her har jeg 3 kasser med papir. Jeg har produceret alt bevismaterialet selv, og der findes ikke andre beviser end dem, jeg har produceret. Og jeg har en stor økonomisk interesse i de beviser, jeg har produceret, og nu skal du træffe en afgørelse. Man vil jo blive smidt ud af retten. Jeg kan heller ikke møde op. Du har en gammel bil, ligesom jeg har. Jeg kan ikke møde op med min gamle bil, men med en trækvogn fuld af papir, næste gang den skal til syn, og så sige, nu har jeg testet min bil meget mere, end I nogensinde vil have tid til, på bilinspektionen. I behøver slet ikke se min bil, I skal bare læse mine papirer. De vil jo grine højt af mig og smide mig ud, ikke? Ja. Og alligevel, det er den måde, vi omgås lægemidler på, som har med vores liv og død at gøre. Det er simpelthen ikke tilfredsstillende. Så hvis man skal konstruere et helt nyt system,
så skal det selvfølgelig være sådan, at dem, der afprøver lægemidler, skal være totalt uafhængige af industrien, ligesom en dommer ikke må betales af en af parterne. Så det vil sige, at industrien burde slet ikke have lov til at lave lægemiddelforsøg på patienter. Det skulle lægerne lave via offentlige finansieringer. Og industrien kunne som end godt stadigvæk betale for nogle af forsøgene. Den skulle bare ikke have noget som helst med dem at gøre, fordi så bliver resultaterne jo ikke pålidelige. Men det er de her vandtætte skodder, vi gerne vil have imellem erhvervslivet og de bevilgende myndigheder. Og det er jo en svær kamp. Men du arbejder jo et sted, der hedder Nordic Cochrane Center. Vil du ikke fortælle lidt om det? For I tester jo netop lægemidler, er det ikke rigtigt? Nej, vi tester dem ikke, men vi læser, hvad der er blevet skrevet om dem. Ja. Og så gennemgår vi de lodtrækningsforsøg, der findes, hvor man har trukket lod for eksempel til placebo og et lægemiddel. Og så skriver vi rapporter om det, som vi publicerer i en database, som alle danskere har gratis adgang til. Og så kan man læse, hvad behandlingerne har af gavnlige og skadelige virkninger. Men vores problem er jo, at vi i reglen kun har adgang til det, industrien har publiceret i videnskabelige tidsskrifter. Og der er lavet masser af undersøgelser, der viser, at det, industrien publicerer i videnskabelige tidsskrifter, det er bare ikke pålideligt. Der mangler for eksempel tit væsentlige skadevirkninger. Der kan sågar mangle dødsfald, når nogle af patienterne er døde på medicinen. Så hører verden ikke om dem. Så vi prøver at gøre det så godt vi kan, men det er jo begrænset, hvor langt vi kan nå. Så derfor arbejder vi nu også med meget større rapporter, som industrien har indsendt til lægemiddelmyndighederne for at få præparaterne godkendt. Der står meget mere om skadevirkningerne. Og dem arbejder vi med i mit center for eksempel. Dem har vi fået adgang til fra den europæiske lægemiddelstyrelse. Så kommer vi dog lidt tættere på sandheden. Ja. Og hvor ser du problemet størst? Er det bestemte sygdomme? Er det bestemte områder? Er det bestemte grene af lægebranchen? Altså, man skal se statistisk på det. Lægemiddelindustriens forretningsmodel opfylder delvis kriterierne for organiseret kriminalitet i amerikansk lovgivning. Og verdens største medicinalfirma Pfizer er også blevet dømt for organiseret kriminalitet og en sammensværgelse. Og de andre firmaer gør det samme som Pfizer. Så ulovlige aktiviteter er vidt udbredt i medicinalbranchen. Det er faktisk sådan, at branchen, der burde være den mest etiske branche af alle, for det er vores overlevelse og velfærd, det handler om, det er den værste. Den begår 3 gange så meget alvorlig kriminalitet som andre brancher i USA, også vurderet efter størrelsen på firmaet. Og hvad så resultatet af alt det her? Ja, det er, at vi kan ikke stole på forskningen, og vi kan slet ikke stole på markedsføringen, hvor der bliver løjet meget om lægemidlerne. Og resultatet er, at vores lægemidler er den tredje hyppigste dødsårsag efter hjertekarsygdomme og kræft. Så vi slår ufattelig mange mennesker ihjel med vores lægemidler, fordi vi ikke ved nok om skadevirkningerne. Og kan man ikke endda sige, at den måske er større, fordi der er jo nogle former for medicin, der kan give hjerteproblemer, så det endda ryger ind i den kategori også? Nej, altså det passer meget godt, at det er den tredje hyppigste dødsårsag. Ja, ja, men det kan jo også give hjerteproblemer. Det kan det godt. Medicin, og derfor så kan det være, det endnu værre, end man tror, ikke? Jo, det kan det godt, og selvfølgelig er det svært at undersøge, hvor mange mennesker, der dør af receptpligtig medicin, men der er flere uafhængige undersøgelser, der peger på det samme. Og derfor har jeg konkluderet, at det er den tredje hyppigste dødsårsag. Tænk, når der kommer et nyt virus som AIDS eller SARS eller sådan noget, eller Ebola, der bare slår nogle få tusind ihjel, så bliver der jo et ramaskrig. Men at lægemidler slår flere hundrede tusind mennesker ihjel i USA hvert år, det tager man helt stille og roligt. Og det siger jo noget om, hvor sygt et system, vi har udviklet i virkeligheden er. Og hvor radikalt det burde laves om. Kan vi tillade os at sige, at det her ikke er en konspirationsteori, men det er en konspiration? Ja, det må man da sige. Pfizer er dømt for en sammensværgelse. Det er jo en konspiration. Og hvor i ligger så konspirationen? Ja, den ligger jo i, som jeg sagde før, at industrien køber alle, den kan komme afsted med at opkøbe.
Og det er helt op til sundhedsministre. Der er også eksempler på, at sundhedsministre er blevet korrumperet af medicinalindustrien. Men tror du, at tror du ikke, at det rykker ved befolkningens tillid til de her berømte dobbelte blindtest og randomiserede forsøg, som hvis man ikke engang ved, om det resultat og den medicin, der så kommer ud af det, er til at stole på? Ja, vi ved faktisk, at resultatet generelt ikke er til at stole på. Og det er vigtigt, at befolkningens tillid til lægemidler bliver rokket, fordi der er så mange, der dør af dem. Ja, fordi det ved befolkningen jo ikke. Ja, så kan man jo lige så godt bruge håndspålæggelser og salmesang og sådan noget, ikke? Nej, man skal selvfølgelig ikke gå til den modsatte yderlighed. Vi har jo lægemidler, der rent faktisk redder liv. Det ved vi jo godt. Mm. Og dem skal man selvfølgelig fortsætte med at bruge, men det er godt at være skeptisk over for lægemidler. Og det er jo sådan, at befolkningen er yderst skeptisk over for medicinalindustrien. I opinionsundersøgelser har befolkningen puttet medicinalindustrien helt i bunden, sammen med bilværksteder. Og journalister? Og tobaks, nej, ikke journalister, men tobaksfirmaer, okay, med hensyn til den tillid, de har til branchen. Det siger jo meget. Så befolkningen ved godt, at det er nogle røvere, de ikke kan stole på. Mm. Men når de så går til læge, så har de stor tillid til deres læge. Og når lægen udskriver en recept, så glemmer de at tænke på, at de har jo ikke tillid til industrien. Så hvorfor har de nu tillid til det lægemiddel, lægen udskriver? Så overfører de tilliden til lægen til medicinen. Og det er jo en fejlslutning. Fordi hvor har lægen sin information fra? Næsten udelukkende fra den samme medicinalindustri, som befolkningen ikke har tillid til. Så derfor bør befolkningen være meget mere kritisk og spise langt mindre lægemidler, end de gør i øjeblikket. Det vil vi få en raskere befolkning af. Men det gælder så selvfølgelig om at vælge de rigtige lægemidler fra, ikke? Jamen det var det, jeg skulle til at sige. Hvordan gør den almindelige pølsejordbo, som jeg var så umiddelig at kalde ham før, når han gerne vil tage lidt medicin, den rigtige medicin, og undgå den overflødige og den farlige? Ja, jeg kan give dig nogle eksempler. Mm. En af de værste dræbere, det er gigtmedicin. Altså smertestillende gigtpiller. Ibuprofen-agtige ting. Ibuprofen for eksempel. Man kan få i håndkøb, selvom man faktisk kan få blodprop i hjertet af at spise dem. Det fordobler risikoen for at få en blodprop i hjertet og spise ibuprofen. Så i virkeligheden burde det slet ikke findes i håndkøb. Det er alt for farligt efter min opfattelse. Og det er rigtig mange, der dør af den her årsag. Og man bruger jo disse smertestillende gigtpræparater nærmest som bolcher. Især når man kan få dem i håndkøb, så tror folk jo, de er uskadelige. Så hvis du har ondt i ryggen, eller har en tennisalbue, eller en golfarm, eller hvad ved jeg, eller har migræne, og så går ned og køber sådan noget der, jamen det kan du faktisk dø af, hvorimod du ikke dør af at have en tennisalbue. Så det er da det første, vi skal oplyse befolkningen om, at de skal prøve at undgå at spise gigtpræparater, og det kan langt de fleste jo godt undgå. Man kan jo godt leve med at have ondt et eller andet sted, eller også kan man tage et par panodiler. Som er mindre usunde. Ja, men mindre du tager for mange af dem, så er de jo også farlige. Så det bedste er i virkeligheden at undgå smertestillende medicin overhovedet, hvis man kan. Og der er også nogle smertestillende mediciner, der giver smerte. Er det ikke rigtigt? Det er en af bivirkningerne ved hovedpinepiller, lader jeg mærke til, at det var hovedpine. Foruden altså, at der også er den visse død ved mange af de sådan almindelige smertestillende mediciner. Jamen det er rigtigt, at der er noget, der er meget vigtigt at holde fast ved. At når man bruger medicin, så påvirker man jo kroppen. Det er jo det, der er meningen. Og så skaber man meget ofte en ubalance i kroppens naturlige ligevægt, som kroppen vil prøve at modarbejde. Og det vil så sige, hvis du så pludselig holder op med en medicin, kroppen er blevet vænnet til, så kan du faktisk nogle gange få nogle symptomer, der er endnu værre end dem, der var årsagen til, at du overhovedet startede på medicinen. Kan du forestille dig det? Fordi kroppen virkelig vil prøve at modarbejde den der uligevægt, der er kommet ind i systemet. Det kender vi for mange lægemidler. For eksempel også for halsbrand og lægemidler mod halsbrand. At hvis du så pludselig holder op med at tage sådan en lægemiddel, så kan du risikere at få værre halsbrand, end du nogensinde har haft. Og hvis lægerne ikke ved nok om det her, så vil de jo typisk fortælle dig, ja, men så skal du sørge med at tage præparatet resten af dit liv. Mm. Og det er jo slet ikke det, man skal.
Man skal prøve at trappe langsomt ud af det, så kroppen stille og roligt vender sig til den naturtilstand, den kom fra. Ja, fordi hver gang man indfører et stof i kroppen, som kroppen egentlig producerer selv, så vil kroppen jo producere endnu mindre af det, er det ikke sandt? Jo, det er klart. Det er klart, og det er jo en virkning, som mange lægemidler har. Og psykiatri er jo det klassiske eksempel på det her. At dybest set bliver man jo afhængig af alle psykofarmaka, man bliver sat på. Sådan at grundreglen er, at hvis du skal holde op med et psykofarmakon, så skal du gøre det gradvist, ofte over meget lang tid. Hvis du for eksempel har taget et antidepressivt lægemiddel i et halvt eller et helt år, så kan det for nogle patienter tage flere måneder og trappe meget langsomt ud af det der lægemiddel. Og hvis de prøver at trappe ud af det, så kan de godt få en ny depression. Men det er i virkeligheden en afhængighedsdepression. Det er en abstinensdepression. Det er ikke en rigtig depression, som du ville have fået, hvis du ikke var blevet sat på et antidepressivt lægemiddel. Og det tager folk jo fejl af. Så siger lægerne typisk, også psykiaterne, ja, men så har du stadig brug for lægemidlet, så du må hellere tage det livslangt. Og det er jo en tragedie uden lige, at psykiatrien fungerer på den måde, at folk faktisk ved for lidt om de lægemidler, de har med at gøre. Og det gælder både patienterne og lægerne. Ja, for der har været nogle eksempler, mener jeg, også med danske firmaer, der bliver beskyldt for, at når unge mennesker tager antidepressiv medicin, uden egentlig at fejle noget særligt, så når de holder op, begår de selvmord. Kan det være sådan en abstinensvirkning? Ja, det er veldokumenteret, at sådan forholder det sig. Mm. At når du tager et antidepressivt lægemiddel, så kan enhver dosis ændring være farlig. Så det vil sige, når du starter med at tage det, eller når du reducerer i dosis, eller hvis du pludselig holder fuldstændig op, fordi du har glemt at tage præparatet med på weekend for eksempel, så får du jo en kold tyrker, og så kan du få forfærdelige abstinenssymptomer, som kan disponere til både selvmord og mord faktisk. Og det har medicinalfirmaerne jo på det kraftigste benægtet, men her taler de jo imod bedre vidne, og desværre er der også professorer i psykiatri, der benægter, at det forholder sig på den måde. Men det gør det, og vores lægemiddelmyndigheder advarer jo decideret imod, at børn og unge de spiser antidepressiva. Psykoterapi er jo langt at foretrække, fordi der lærer man jo også, hvordan man skal håndtere livets vanskeligheder. Du lærer jo ikke noget ved at tage en pille, så får du bare lagt låg på det hele, og så risikerer du, hvis du pludselig holder op, at du begår noget forfærdeligt, som du aldrig ville have begået, hvis ikke du havde været på det her lægemiddel. Og der er noget med, det gælder også sådan relativt milde præparater som beta-blocker og også nogen, der egentlig bare skal sænke pulsen lidt. At der kan man også få de virkninger, er det ikke rigtigt? Jeg har ikke rigtig beskæftiget mig så meget med beta-blocker, men det gælder for mange slags medicin, at du kan få nogle ubehagelige ophørssymptomer, hvis du pludselig holder op. Og i nogle tilfælde er symptomerne, som jeg sagde, meget værre, end hvad du nogensinde har oplevet. Og i nogle tilfælde er det fuldstændig nye symptomer. Hvis folk pludselig holder op med antidepressiva, så er der mange, der beskriver, ja mange og mange, men det er samstemmende, at du kan få nogle mærkelige elektrisk stødfornemmelser, som om der går et lyn igennem hovedet på dig, som er meget, meget ubehageligt, og som patienterne aldrig har oplevet før. Og det er altså en ubalance, som er skabt af medicinen. Det har sådan set ikke noget at gøre med deres oprindelige syndrom. Nej, overhovedet ikke. Og desværre er der mange læger, og især medicinalfirmaer, der bilder patienterne ind, at de har en kemisk ubalance. At det er derfor, de er deprimerede, eller derfor, de er blevet psykotiske og har fået skizofreni, eller det er derfor, de har ADHD, fordi de har en kemisk ubalance. Det er løgn. Det har man aldrig nogensinde kunne påvise i ordentlig forskning. Men det, man har kunne påvise, det er, at behandlingen giver dig en kemisk ubalance. Du kan ikke gå ind og påvirke hjernefunktionerne med kemikalier, eller for eksempel alkohol, LSD, hash, hvad som helst, antidepressiva. Du kan ikke gå ind og påvirke dine hjernefunktioner, uden at det skaber, hvad du lidt populært sagt kan kalde en kemisk ubalance. Og det er deraf, der kommer så mange ulykker ved at bruge disse lægemidler, især hvis du bruger dem i lang tid.
Det er jo meget skadeligt at bruge psykofarmaka i meget lang tid. Og det kan faktisk skabe nogle tilfælde endnu værre sygdomme end dem, du startede med at blive behandlet for. Men også her mangler der viden blandt både psykiater og praktiserende læger. Altså typisk sker der det. Antidepressiva er jo udviklet på den måde, at man har givet nogle stoffer til rotter, og hvis de så bliver aggressive, så tænkte man, jamen det kan være, det er godt for en person, der er deprimeret, der trænger til at blive livet lidt op. Så nu prøver vi dem på mennesker. Det er faktisk sådan en måde, man har udviklet præparaterne på, at rotterne bliver aggressive. Okay. Så de er stimulerende for nogle mennesker at få antidepressive lægemidler. Og hvad sker der så, når man tager det? Så kan der jo ske det, at en læge siger, jamen nu er du ikke bare depressiv, nu er du også blevet manisk. Ikke? Så er du så med over i den bipolare kategori. Nu er du blevet bipolar. Nu er du maniodepressiv. Nu skal du også have lithium eller et antipsykotikum, som jo er rigtig farlige lægemidler. Så er vi faktisk over i noget, der er endnu farligere, ikke? Jo, så fører du patienten fra asken og i ilden. Du kan også sætte et barn i behandling med ADHD-medicin, og så konstaterer du nogle gange, at barnet isolerer sig socialt fra sine kammerater og bliver mindre interaktiv. Og nogen kan gå hen og blive depressiv, så skal de også have et antidepressivt lægemiddel. Så er de pludselig to behandlinger. Mm. Og ADHD-medicin er jo også stimulerende lægemidler. Og hvis disse mennesker så bliver for aktive og maniske, så kan man sige, nu er du blevet bipolar, nu skal du have noget meget værre. Det, der er den store fejl, det er, at hvis der kommer en narkoman ind fra gaden, der er skængerne skør, fordi vedkommende har taget et eller andet, så vil en læge jo sædvanligvis ikke sige, du har skizofreni. Nej. En god læge vil selvfølgelig sige, du har taget et stof. Nu skal vi lige se, hvordan du er, når du er stoffri, for så er du sikkert mere normal. Hvorimod, hvis du på samme måde kommer ind og er blevet skængerne skør af et psykofarmakon, så siger lægerne typisk, jamen det er fordi, nu har du fået skizofreni. Mm. Jamen det giver da ingen mening. Så vi skal lære vores psykiater og praktiserende læger, at hvis en person allerede er på et psykofarmakon, så bør de ikke stille en ny psykiatrisk diagnose. De bør faktisk hellere prøve at trappe ud af det lægemiddel, man allerede er på. For så kunne det jo være, at man fik en normal person ud af det, i stedet for at få en person, der nu har to eller tre diagnoser, er i behandling med tre eller fire præparater. Det er en af grundene til, at vi bruger alt for mange psykofarmaka, at vi fører folk fra asken i ilden med disse lægemidler. Og det er noget, der er særlig udbredt inden for psykiatri, ikke? For der har man jo det der problem, at man ikke kan måle sig frem til, hvad folk fejler, men man må sådan teste det med nogle spørgsmål og sådan noget. Er det ikke rigtigt? Jo, og der findes ikke noget andet medicinsk speciale, hvor det står så dårligt til som i psykiatrien. Mm. Det er virkelig uhyggeligt, hvad man har skabt med psykofarmaka. Og så siger du, hvordan stiller man en psykiatrisk diagnose? Det er jo meget, meget diffust. Der blev lavet en undersøgelse i Amerika, som påstod, at 10% af alle voksne amerikanere, de havde depression. Hver tiende, du møder på gaden, har depression. Det giver jo ingen mening. Og det er jo heller ikke rigtigt. Det er fordi, det er ikke det, vi forstår ved en depression. Det er fordi, at de spørgsmål er så lemfældige, så mange normale kunne som end godt falde i fælden. Jeg har selv prøvet flere af de der test på psykiatriske sygdomme. Jeg prøvede 3 test på 8 succesrige mennesker, nogle af mine forskere. 8 test, en for ADHD, en for depression og en for mani. Og jeg var selv en af dem. Vi fik alle sammen mindst én diagnose. Det er sådan lidt med 5 fejl ud af 9, ikke? Men hvis vi skal være rigtig konspiratoriske, så kan det jo ikke være en fejl. Så er det jo netop for at give så stort kundegrundlag som muligt til den medicin, man så udvikler, ikke? Ja, det giver saftsus med et meget stort kundegrundlag at stille diagnoser på et så lemfældigt grundlag, som man gør i psykiatrien. Man holdt op med i 1980 at interessere sig for patienternes forhistorie. Bevares, der findes rigtig dygtige psykiatere, som går meget i dybden med, hvorfor har du det skidt lige nu? Hvad er der gået forud de sidste 10 år, for eksempel? Men de fleste psykiatere interesserer sig ikke længere ret meget for patientens livshistorie. Det tager også tid at indhente den.
de bruger de der skemaer, og så bingo, så har du en eller anden diagnose, og bingo, til den diagnose hører det og det lægemiddel. Tak for i dag. Og i virkeligheden kunne man i mange tilfælde løse patienternes problemer, hvis man interesserede sig for at få dem afdækket, og derefter benyttede noget psykoterapi på dem. Og det har bedre langtidsudsigter. Det er faktisk vist, at hvis du bruger færre psykofarmaka på længere sigt, bevidst bruger færre psykofarmaka og i lavere doser, så går det patienterne bedre, så er der flere af dem, der bliver raske. Så hvis du bliver ved med at bruge psykofarmaka på lang sigt, så får patienterne sværere ved at blive raske og komme tilbage til arbejdsmarkedet for eksempel. Ja, men måske ryger de hurtigere ud af sundhedsvæsenet, fordi problemet med de der lange psykoterapier var jo, at man vidste ikke, hvor lang tid det ville tage. Altså Freud sagde jo rask væk 10 år af til en behandling, og det er måske det, som lægemiddelstyrelserne og sundhedsvæsenet synes lyder dejligt, hvis det ikke længere er et spørgsmål om følelser, men nu er det et spørgsmål om kemi. Jeg kan huske, at den forskel skete. Jeg ved ikke præcis hvornår, men jeg kan huske, at jeg læste om måske for 20 år siden, at jeg sagde, nå, men nu har vi afviklet hele den gamle psykoterapi, den virkede ikke alligevel. Og nu er det fundet ud af, det sådan nogle kemiske ting. Vi skal bare dosere, ligesom om vi lavede en ret med lidt salt og lidt sukker og lidt paprika, og så er folk klar. Kan de klare sig selv? Skal du sende dem hjem? Nej, men det er jo helt, helt galt. Men er det ikke rigtigt? Det var det, der skete. Sådan et skift fra følelser til biologi, ikke? Desværre, eller til kemi. Jo, man lancerede den biologiske psykiatri, som gik ud på, at du har en eller anden fejl op i hjernen, og den fikser vi lige sådan her. Ligesom en mekaniker, der stiller på en skrue på en bil, ikke? Sådan fungerer det jo aldeles ikke. Og der er lavet mange lodtrækningsforsøg, som viser, at psykoterapi er faktisk ret effektivt. Der er også lavet langtidsundersøgelser, der viser, at det går patienterne bedre på lang sigt, hvis du bruger psykoterapi, end hvis du bruger lægemidler på dem. Og det er jo ikke rigtigt, at man skal psykoterapere folk i 10 år. Altså i mange tilfælde kan man nøjes med et par måneder, og der er også lavet undersøgelser, og man kan gøre det i grupper, så er det jo ikke særlig dyrt. Det kan man også gøre i mange tilfælde. Og der er jo lavet økonomiske beregninger også, som viser, at det er en rigtig god økonomisk investering at satse på psykoterapi, fordi du får flere raske mennesker ud af det. Altså mange psykofarmaka er jo kanon dyre, og når det nu holder folk fast i sygerollen, så bevirker det også, at udgifterne til førtidspension jo er eksploderet på det psykiatriske område. Det er jo hovedsageligt på grund af, at lægemidlerne ødelægger folk. Det er jo vist i samtlige lande, hvor man har undersøgt det, at samtidig med, at brugen af psykofarmaka steg med raketfart ud i universet, du kan jo godt lide at snakke om, at du kommer fra universet, så steg antallet af førtidspensioner også med raketfart. Det fortæller dig alt om, at det er den forkerte vej, vi har valgt. Men for 20 år siden var det den modsatte historie, der stod i aviserne, at de sagde, at det er dyrere og det er mindre virkningsfuldt med psykoterapi, og det er billigere og hurtigere. Og det var selvfølgelig løgn, men nu er der så statistisk materiale, der kan vise, at du har ret. Er det ikke der rigtigt? Der er rigtig meget solid forskning, der viser, at vi er helt på gal kurs. Psykiatrien er i en kæmpe krise, og det er der mange, også fremragende psykiatere internationalt, der har indset. Og jeg er medlem af flere kritiske psykiatriske netværk, der hovedsageligt består af psykiatere, men hvor jeg også har fået lov til at være medlem. Altså internationale netværk, som vil have en helt anderledes psykiatri, hvor vi bruger lægemidler meget, meget lidt, fordi det vil gavne patienterne. Men der er jo førende psykiatere, der strider imod med næb og klør den her udvikling, dels fordi de tror på lægemidlerne, og dels fordi der er så mange penge i det. Mange psykiater er jo blevet korrupte af medicinalindustriens penge. Det er også veldokumenteret. Og så er der en ting, vi slet ikke har været inde på endnu. Jeg udgiver en bog til september, hvor jeg mener at kunne dokumentere, at vores psykofarmaka alene er den tredje hyppigste dødsårsag efter hjertekarsygdomme og cancer. Så mange dør der faktisk på grund af de psykofarmaka, vi indtager. De er farlige lægemidler, og det er meget, meget undervurderet, hvor mange patienter de rent faktisk slår ihjel. Så udover det er dyrt og i mange tilfælde ikke virker, så er det livsfarligt? Det er det. Det må man sige i betragtning af, hvor mange der dør af det.
Jeg kan bare som et eksempel give dig en række lodtrækningsforsøg, hvor man har givet antipsykotika til ældre med demens. Det bør man jo ikke gøre. Det er jo forkerte lægemidler at bruge til gamle, der er demente, efter min opfattelse. Men det har man gjort, og så har halvdelen fået placebo, altså ingen behandling, og den anden halvdel har fået antipsykotika. Disse forsøg viser, at for hver 100 demente, man behandler, der slår man en af dem ihjel med antipsykotika. Det er mange. Så antipsykotika øger dødsrisikoen, men hvis du spørger førende danske psykiatere, så vil nogle af dem fortælle dig, at det er omvendt, at de sænker risikoen for at dø. Det er overhovedet ikke rigtigt. Det bygger på underlødig forskning. Ja, så det gør det jo ikke lettere for almindelige mennesker, at de skal både sortere i det, de kan læse, eller det hele taget finde oplysninger, men også vide, at noget af det, de læser, er forkert. Nej, men det er da et vildnis af den anden verden. Og det er derfor hele det system, vi har konstrueret omkring lægemidler, det er jo dybt korrupt, som vi startede med at tale om. Og det er lige så slemt i Danmark som i andre lande? Jamen, det er jo et globalt fænomen. Mm. Og når undersøgelserne er manipuleret, både i den måde, de er designet på, så de giver et vist resultat, der gavner indtjeningen for firmaerne. Og det er jo også firmaerne, der sidder og laver dataanalysen. Og hvis du som læge, selv den læge, der har været med i forsøget, siger, jeg vil gerne se alle rådata og regne på dem selv, det får du bare ikke lov til, fordi så kan du afsløre det fup, der foregår. For det går jo ikke, det får du ikke adgang til. Så industrien sidder på informationskontrollen helt og aldeles. Mm. Og det er derfor, vi har skabt et system, der er virkelig sygt. Vi skal have lavet et fuldstændig nyt system, hvor vi kan have tillid til de resultater, der fremkommer om vores lægemidler. Men hvis jeg skal forstå dit budskab rigtigt, så hedder det både bedre medicin og mindre medicin, fordi nogle af de her sygdomme egentlig kurerer sig selv over tid. Er det ikke rigtigt, mange af de her psykiske problemer, folk har? Jo. De kan både forsvinde af sig selv, men de kan også forsvinde ved hjælp af almindelig samtale og nærvær og gammeldags psykoterapi eller kognitiv terapi. Så når man snakker om, at nogen bliver hjulpet af placebo, så skal man altså også indregne, at nogen ville være blevet hjulpet bare på grund af, at problemerne ville have forsvundet af sig selv. Er det ikke rigtigt? Jo, og det er rigtig godt, du nævner det, fordi depression er igen et fantastisk godt eksempel. I rigtig gamle dage, før vi havde antidepressive lægemidler, der varede en depression jo gennemgående ikke så længe. Lad os sige 4, 5, 6 måneder. Og hvor mange fik så tilbagefald inden for det næste år eller to år? Det var ikke ret mange. Nu skal jeg fortælle dig, hvordan det er i dag. Jeg har data fra Finland. Hvis du sætter 100 finner på et antidepressivt lægemiddel, så 5 år senere spiser næsten halvdelen stadigvæk et antidepressivt lægemiddel. Okay. Og det er jo noget helt andet end det naturlige forløb af en depression. Så ville der ikke være ret mange, der stadig spiste, eller nu skulle de så ikke spise noget, men hvis de ikke blev behandlet med et lægemiddel, ville der ikke være ret mange, der var deprimeret 5 år senere, lige præcis på tidspunktet 5 år senere. Det ville der ikke være. Nej. Og det er et udtryk for flere ting, men det er frem for alt et udtryk for, at mange patienter har svært ved at holde op. Hvis du spørger patienter på antidepressive lægemidler, det er der lavet flere undersøgelser af, så fortæller halvdelen, at de har svært ved at holde op, selvom de trapper meget langsomt ned over lang tid. Og lægerne har ikke lært, hvordan de skal trappe ud af de der lægemidler. De har lært en masse om, hvordan de skal starte dem. Det fortæller firmaerne dem hele tiden. Men de har ikke fortalt dem, hvordan man kommer af med dem igen. Og når så patienter får abstinenssymptomer, ophørssymptomer, og fejltolker det som om, jeg er stadig syg, for jeg får det forfærdeligt, når jeg prøver at holde op, jamen, så tør de jo ikke holde op. Nej. Så er de sådan set blevet til en slags pillenarkomaner. Så ud fra et forretningssynspunkt er det jo genialt. Ikke? Du skaber en afhængighed ud af ingenting, og folk tror ikke, at de er afhængige. De tror faktisk bare, at de er syge, og de skal tage det her middel. I modsætning til rygning, hvor folk godt ved, ja, at det er en vane, som de kunne undvære, hvis det ja. Var. Ja, og apropos rygningen, nu skal du høre. Lige før de her nye antidepressiva kom på markedet, som man desværre kalder lykkepiller,
hvilket jo er dybt misvisende, fordi de ødelægger sexlivet hos halvdelen af dem, der tager dem, så de burde jo hedde ulykkepiller, eller pillerne, der ødelægger dit sexliv. Men det er man så kommet til at kalde dem. Og forøger din vægt med 10 kilo. Nå, men det er nu mere antipsykotika, der forøger din vægt, ikke? Ja. Men lige før de kom på markedet, der besluttede de amerikanske psykiatere at indføre nye kriterier for, hvad det vil sige at være afhængig af medicin. Og de kriterier er fuldstændig tåbelige. De gør det meget svært at komme frem til at sige, at du er afhængig af den pille. Så det har været milliarder værd for medicinalindustrien, så jeg spørger tit mig selv, hvor mange millioner disse korrupte amerikanske psykiatere fik for den vendetjeneste og indføre fuldstændig tåbelige kriterier for, hvad det vil sige at være afhængig. Jeg har diskuteret det med danske psykiatere, som jeg har holdt foredrag for, og så har de henvist til de her nye fjollede kriterier, og så sagt, ifølge dem er man ikke afhængig på antidepressive lægemidler. Og så siger de for eksempel, et af kriterierne er, at du skal stille krav om højere og højere doser, ellers er du ikke afhængig. Og ved du, hvad jeg svarer til det? Det vil sige, så er der ingen, der er afhængig af at ryge en pakke cigaretter om dagen, for de stiller ikke krav om, at de skal ryge flere og flere cigaretter. Kan du se, hvor fuldstændig vanvittigt det er? Det er nemt at gennemskue, skulle man tro. Jamen, herre Jemini, det er sådan, danske psykiatere argumenterer, når jeg diskuterer det med dem. Og man skal ikke lytte til psykiaterne, man skal spørge patienterne. Og de fortæller dig, at de har svært ved at holde op. Men lad os prøve at gå lidt mere i detaljer med, hvordan sådan en korruption, som vi jo godt kan kalde det, foregår i praksis. For det er jo ikke sådan, at medicinalindustrien kommer med et bundt sedler, og så propper de det ned i inderlommen på den enkelte læge eller psykiater og siger, har du ikke et velgørende formål, du støtter min ven, og sender dem ud af døren. Vel, der er jo, altså det er mere subtilt, ikke? Man beder dem skrive en rapport, som man overbetaler dem lidt for, eller man tager dem med på en konference, hvor de får en uge betalt på et krydstogt, eller hvordan foregår det? Jeg kender det ikke. Nej, det er faktisk meget værre. Er det det? Det ligger ikke ret langt fra, hvad du selv lige har beskrevet, men som du mente, det kunne ikke lade sig gøre. Jo, det kan jeg love dig for, det kan. Der findes på engelsk et udtryk, der hedder Unrestricted Educational Grant. Det betyder faktisk, her har du en pose penge, dem kan du bruge til lige, hvad der passer dig. Okay. Og det er et af de sjældne tilfælde, hvor virkeligheden er værre, end jeg havde forestillet mig. Ja. Men Peter, hvis du nu var global sundhedsminister, hvad vil du så gøre? Hvad vil du indføre? Du må gerne være skrab. Noget af det allervigtigste, jeg vil indføre, ville være, at der må overhovedet ikke være penge imellem medicinalindustrien og læger. For så er de ikke længere deres patienters advokater. De bliver påvirket af de penge, og det er derfor, de får dem. De bliver korrumperet af dem. Det var det første. Det næste, jeg ville sige, det var, at hospitalerne skal heller ikke tjene penge på medicinalindustrien, for så bliver de også påvirket, administratorerne på hospitalerne. Hvordan tjener de penge nu? Jamen, ofte er det jo sådan, at hvis du gennemfører et klinisk forsøg på et hospital, så aftaler du en pengesum, der tilfalder hospitalet, for eksempel per patient. Og nogle af de penge skal gå til laboratorieundersøgelser, som du normalt ikke ville have lavet på disse patienter. Men meget ofte er der et stort overskud, som hospitalet eller afdelingen så kan bruge efter for godt befindende. Det er igen sådan en pose penge, man bare får uden betingelser, som du sagde, at det får man ikke. Jo, det kan du stole på, man gør. Og det er jo klart, det påvirker ens dømmekraft. Altså nu har Region Hovedstaden meget stolt af sig selv indgået samarbejdsaftaler med Merck og med Novartis og med GlaxoSmithKline. Og jeg beskriver en bog, jeg udgav for 2 år siden, at GlaxoSmithKline og Merck, det er nogle af de største forbrydere på planeten Jorden. Det har man glad og gerne indgået samarbejdsaftaler med i Region Hovedstaden. Man er ovenikøbet stolt af det. I stedet for at prøve at bekæmpe uvæsenet, så spiller man med i uvæsenet. Og dermed svarer det jo lidt til mafiaen, at hvis mafiaen i en by har opnået tilstrækkelig stor indflydelse og har bestukket alle, der kan krybe og gå og har noget at skulle have sagt, inklusive politichefen og politikerne, jamen så spiller man med for at få det maksimale ud af et sygt system,
I stedet for at sige, at vi er nødt til at rydde fuldstændig op i et system, der er sygt. Det er der, vi står i medicinal med vores lægemidler i dag, desværre. Ja, hvis du sammenligner med mafien, så hører man jo også historier fra USA om, at hvis du så stiller dig på tværs af det system, så kan du også blive straffet. Det er klart. Selvfølgelig kan du det. Og det bliver du også, når det drejer sig om medicinalindustrien. I og med, at industrien opkøber loyalitet ved at give en pose penge til klinikchefen, som han kan bruge efter for godt befindende. Hvad sker der så, hvis en yngre forsker på hans afdeling finder ud af, at Vioxx, som jo slog en masse patienter ihjel, der fik blodprop i hjertet, det er kikmedicin, ikke? Mm. Og som Merck tog af markedet i 2004. Hvad sker der så, når en yngre forsker finder ud af, det er ikke så godt, det her lægemiddel. Det gør faktisk, at folk dør af en blodprop i hjertet og gerne vil publicere det. Jo, jeg har et konkret eksempel på, at Mørks direktør ringede til klinikchefen og gjorde opmærksom på, at det var ikke så heldigt, hvis den der forskning kom frem i lyset. Samtidig med, at man uddeler penge, man kan bruge efter for godt befindende til den samme klinikchef. Den klinikchef var en hædersmand, fordi han gjorde opmærksom på offentligt, hvad han var blevet udsat for fra firmaet. Men de fleste ville jo bare klappe hælene sammen og udøve deres autoritet over den stakkels unge forsker, som også kan imødese, at karrieren måske bliver ødelagt. Ja. Altså hvis man i psykiatrien påpeger, hvor meget medicinalfirmaerne snyder i forskningen og lyver i markedsføringen, så kan det være, at din karriere bliver ødelagt, at du ikke bliver overlæge og professor i psykiatri, fordi dine kolleger de har måske snablen dybt nede i pengekassen. Og når du afslører det, så stopper den snabel med at kunne suge mere op. Nej, men hvis jeg nu blev global sundhedsminister på en ny planet, så du spurgte mig, hvad vil jeg først og fremmest gøre? Ja. Der må overhovedet ikke være nogen penge, der tilfalder lægerne, og ikke være overskudspenge, der tilfalder hospitalerne. Det skal kun være lige konkret de penge, der går til at dække ekstra laboratorieudgifter, som man normalt ikke ville have haft, for eksempel. Ikke? Der må ikke være noget økonomisk incitament, fordi der er også eksempler på, så overtaler man patienterne til at gennemføre en undersøgelse, hvor de faktisk har nogle forfærdelige bivirkninger, og helst ville springe fra forsøget. Det er der også mange eksempler på. Så overtaler man patienterne til at gennemføre forsøget, fordi disse penge er nogle gange afhængige af, at patienterne gennemfører. Så hvis du springer fra midt i forsøget, så er der ingen penge. Det lyder lidt som de der fængsler, man bygger i USA for private midler, som så laver en aftale med staten om, at der skal være 100% belægning. Så det vil sige, at man opfinder nye forbrydelser for at kunne putte folk i fængsel i længere tid og få fyldt fængslerne og opfyldt kontrakten. Det var det første, du ville gøre. Vil det være nok? Kunne der være mere, man kunne gøre for at sikre, at folk blev hurtigere raske og lægemidlerne blev mere etiske? Ja, man skulle sikre sig, at der ikke var et økonomisk incitament til at snyde. Det er jo blevet sådan, at medicinalindustriens forbrydelser er jo blevet værre de senere år. Og det er fordi, at selv de bøder på flere milliarder dollar, de store firmaer har fået i USA, det udgør kun en brøkdel af indtjeningen på lovlighederne. Og så skal man jo være, man behøver ikke at være økonom for at regne ud, så bliver der flere ulovligheder, og det er præcis det, vi har set. Så i virkeligheden burde lægemidler være en offentlig opgave. Det er jo i forvejen sådan, at vores vigtigste lægemidler kommer fra offentligt finansierede forskningslaboratorier. Og når så industrien overtager de der molekyler, så går det hele jo galt, fordi den afpresser jo også befolkningen, hvis det er et nyt præparat, der for eksempel kan redde folk fra at dø af leverbetændelse. Det har vi jo lige set, et nyt præparat til hepatitis C. Det koster jo det hvide ud af øjnene. Det er jo ren afpresning. Hvorimod, hvis det var offentlig virksomhed at udvikle og fremstille og markedsføre lægemidler, så kunne man jo bare sætte en pris, som man syntes var rimelig, og ovenikøbet, og som skatteborgerne kunne betale, og ovenikøbet også en pris, man måske kunne betale i ulandene, så folk også bliver raskere i ulandene. Ja, for det er jo så et andet problem, du bliver nødt til at tage dig af som global sundhedsminister. Der er jo rigtig store sygdomme og epidemier i ulandene, som ikke bliver behandlet, fordi medicinen er for dyr. Og man i øvrigt ikke interesserer sig meget for, at lige præcis den gruppe skal blive raske. Men det er ikke rigtigt. Der er jo store områder, der bliver forholdt rigtig virkningsfuld medicin, fordi den er
produceret på markedsvilkår og dermed jo. Meget dyr. Jo. Hvis vi nu så lægemidler, som det i virkeligheden burde være. Altså, hvorfor bliver folk dybest set læger? Det gør vi for at hjælpe patienterne med deres lidelser. Og her i indgår lægemidler. Men hele udviklingen og markedsføringen af lægemidler, det er jo rent kommercielt. Det har jo intet at gøre med at hjælpe patienterne. Når industrien nogle gange skriver, at de er til for at hjælpe patienterne, det er jo noget pjat. De er til for at hjælpe aktionærerne. Og om patienterne dør af medicinen, det er fløjtende ligegyldigt. Bare medicinen giver overskud. De er ikke til for at hjælpe patienterne. Så udvikling og markedsføring af lægemidler burde være en offentlig opgave. Det burde slet ikke være en kapitalistisk opgave. Det er et af de punkter i samfundet, hvor kapitalismen har svigtet totalt med katastrofale konsekvenser til følge. Så det burde være en offentlig opgave. Og nu siger du det der med, at man ikke har råd til lægemidlerne med infektioner og sådan noget i ulandene. Der var det jo sådan, at en producent i Indien begyndte at producere AIDS-medicin, som han solgte meget, meget billigt. Og så fik han jo de store firmaer på nakken, fordi han havde jo brudt deres patenter. Og det lykkedes faktisk for ham. Jeg kan ikke det her i detaljer. Men det lykkedes i en periode at tilvejebringe meget billig AIDS-medicin til Indien og Afrika, som fik en masse mennesker til at overleve, der ellers ville være døde. Men jeg tror nok, at sagen er endt ulykkeligt, at Big Pharma til sidst fik sin vilje via alle deres advokater og så videre, så at nu er vi tilbage til, hvor det plejer at være. Hmm. Ja, fordi det er også interessant, at der blev udviklet en medicin mod Ebola, da Ebola begyndte at komme til Vesten. Men de der store problemer, man har med resistent tuberkulose og andre sygdomme, som holder sig dernede i de varme lande, dem bliver der ikke gjort så meget ved. Er der ikke også noget med, at der er blevet brugt flere penge på at udvikle præparater mod hårdtab, end der er blevet brugt på at udvikle anti-malaria-medicin? Jeg tror nok, at... Det skal nok passe. Og når du snakker om, hvad man i hele taget bruger penge på at udvikle, der er jo i reglen ikke mange penge i at udvikle et nyt antibiotikum, fordi de fleste, hvis det virker, så bliver folk jo hurtigt raske. Ja. Det drejer sig om at udvikle lægemidler, som kan gøre folk afhængige af lægemidlerne, ligesom med psykofarmaka, så de aldrig slipper af med dem igen i resten af livet. Der ligger pengene, og det er derfor, vi har så mange psykofarmaka. Der er jo ikke kommet nogen... mig bekendt væsentlige nye antibiotika på markedet de sidste 30 år. Så ligesom at politiet måske dybest set ikke er interesseret i at afskifte kriminalitet, for så ville der ikke være brug for politifolk, så er medicinalindustrien ikke interesseret i at gøre folk raske på længere sigt, for så var der ikke brug for medicin? Nej, overhovedet ikke. Altså, der ligger de helt forkerte incitamenter i udvikling og markedsføring af lægemidler. Lægens incitament er at gøre patienterne raske. Det er jo ikke industriens incitament. Nej. Derfor er der også noget pjat med de der offentlige partnerskaber mellem firmaer og hospitalsvæsener osv., for man har ikke samme formål. Og det er meget sandsynligt, at det offentlige bliver til grin hver eneste gang, fordi industrien render med pengene. Sådan har det været hver eneste gang i de tilfælde, jeg har kendskab til, med de såkaldte offentlige private partnerskaber, hvor det offentlige ovenikøbet har puttet en del penge i de der partnerskaber, og når det så er blevet til nogle lægemidler, der kunne markedsføres, jamen så er det blevet solgt til en alt for dyr pris, som vi dårligt nok har råd til at betale. I USA, der har man jo ikke sådan særlig meget stat, men man har dog et ret stort militær. Så meget forskning i USA bliver lavet af Pentagon, som jo faktisk er skatteyderne. Og de har jo lavet hele den research, der ligger bag mobiltelefoner for eksempel og computer osv. Og så på et eller andet tidspunkt bliver det nuppet af private firmaer, som så bliver kæmpestore og meget rige. Ja. Når du siger sådan noget som, at det burde være en offentligt anliggende, jeg ved, du holder foredrag over hele verden. Hvad siger de i USA? Siger de ikke, du er kommunist? Nej. Nej. Det er kun Jes Søgaard herhjemme, sundhedsøkonomen, som udtalte til et blad af mine holdninger lå til venstre for Enhedslisten. Det er altså ret svært at ligge til venstre for Enhedslisten, og det gør jeg heller ikke politisk set. Men jeg har erkendt, at kapitalismen har spillet fallit, når det drejer sig om vores lægemidler. Og når jeg rejser rundt i verden og holder foredrag, så vil det måske undre dig,
men der er meget, meget stor sympati omkring de ting, jeg siger. Også fra læger, der selv modtager penge fra medicinalindustrien. De siger tit til mig, hvor ville jeg ønske, at jeg kunne sige det samme som dig. Men det tør jeg ikke, fordi så vil jeg ikke længere få penge fra medicinalindustrien. Jamen det er rigtigt. Folk ved jo godt, at det er et totalt sygt system, vi har skabt. De ved det godt. Men nu er jeg jo fra en anden planet, og jeg har mulighed for at trække nogle tråde og give dig lidt magt. Måske som du har agt, så lad os se, om der ikke sker noget godt i den kommende tid. Jeg vil da i hvert fald ønske, at man kunne nå derhen, hvor man siger, er formålet ikke, at vi skal være glade og raske, frem for at sige, formålet er vækst, og at den økonomiske hjul kører, og de fleste politikere vil sige, at det er udmærket, at vi har store firmaer, der sælger en masse medicin, for det skaber arbejde. Og arbejde er en del af vores velfærd, og vi kan ikke holde velfærden i gang, uden at der bliver solgt noget medicin. Nu kunne vi jo foretage os noget mere konstruktivt, end at gøre en masse raske personer til patienter. Det vil jeg jo nok mene. Livet burde jo bestå af noget andet. Og når jeg har set på sådan nogle samarbejdsaftaler imellem firmaer og hospitalsvæsener, så står der typisk noget om, at man skal bidrage til at skabe vækst. Og det er jo morsomt. Hvordan skaber man vækst på et hospital? Ved at der bliver flere syge? Naturligvis. Ja, jeg spørger bare, hvordan kan man underskrive en aftale med et privat firma om, at man som hospital skal skabe vækst? Hvad pokker består det i? Altså det, jeg ser i hospitalsvæsenet, det er, at man fyrer flere og flere mennesker, fordi man ikke har råd til de dyre lægemidler. Så de folk, der skulle tage sig af patienterne, de bliver færre og færre, og de bliver mere og mere frustrerede. Og mange tænker på, om ikke de kunne finde sig et bedre job, fordi nu kan de ikke holde det ud længere. I stedet for, at man tager fat om ondets rod, som er de alt for dyre lægemidler. Det var det, man skulle gøre noget ved. Og hvordan? Ja, blandt andet ved at skabe et helt andet system, hvor det ikke er industrien, der udvikler lægemidler. Men så længe vi har det her miserable system, som vi har, så kunne man da også få lidt hår på brystet og sige, at der er lægemidler, der er så dyre, så vi ikke vil bruge dem. Men politisk set er det jo meget, meget svært at komme med sådan en udtalelse, fordi så har du omgående en ulykkelig patient i TV-avisen, ikke? Jamen, det er jo lige den diskussion, man har haft i medierne for nylig, ja. hvor man siger, medicinudgifterne stiger eksplosivt. Ja. Det bliver jo så ikke diskuteret, hvorfor de gør det, for det er jo helt tydeligt af profithensyn. Ja. Medicinudgifterne stiger eksplosivt, så nu er der nogle patienter, der ikke kan få medicin. Hvem skal det være? Og det er jo en frygtelig diskussion, man kommer ind i, for så handler det om, hvem skal ikke have medicin, hvem skal ikke behandles, hvem skal ikke blive raske. Ja, i stedet for at så sige, hvorfor er medicinen blevet så dyr? Kan vi ikke bare sige, at den må ikke være så dyr? Men ved du hvad, politisk set er der jo ingen, der tager røre ved det. Og politikerne siger jo de mærkværdigste ting, hvad jeg også har hørt her i valgkampen. For eksempel, nej, vi skal ikke sætte pris på et menneskeliv. Ja, sådan noget. Jamen, den holder jo ikke. Eller der skal være råd til medicinen. Jamen, den holder jo ikke. Altså, for det første, meget af den kanondyre medicin, vi bruger, forlænger måske livet i 3 måneder i gennemsnit for en kræftpatient. Det er jo ikke at sætte pris på et menneskeliv, fordi de dør jo alligevel. De dør bare en anelse senere, og ofte med bivirkninger, der slet ikke er de 3 ekstra måneder værd. Så det ville være bedre, hvis de ikke fik medicinen. Og en anden grund til, at det er noget vrøvl at sige, at vi ikke kan sætte pris på et menneskeliv, det er, at det holder jo ikke, fordi hvad nu, hvis en ny medicin kostede 1 milliard kroner per patient? Vil man så igen sige, at vi ikke kunne sætte pris på et menneskeliv? Men det kan man jo ikke. Vi kan jo ikke bruge hele nationaløkonomien på lægemidler. Nej. Men Peter, jeg er så glad for at have mødt dig. Jeg er glad for, at du er kommet ind på vores kanal, og på den måde breder dit budskab ikke bare mellemfolkeligt, men intergalaktisk. Peter Gøtzsche, forsker, professor, doktor med og leder af Nordisk Cochrane Center. Jeg ved, vi kunne fortsætte den her diskussion, for den handler jo om alle verdens ubalancer på én gang i ét problem. Tusind tak, fordi du kom. Jeg håber, I kigger med næste gang. Vi har en klog person herinde og oplyser os. Tak for i dag.